Hop. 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 Flop! Det er Arlo! Se! Hej med dig, Arlo. Hej, Arlo. Miau. Han siger goddag, Flop. Ja, han siger goddag. Hvor løb han hen, Bing? Jeg tror, han leger gemmeleg. Ah. Arlo leger altid gemmeleg. Oho. Miau. Hej så, Arlo. Du gemmer dig. Miau. Arlo. Der er han jo. Arlo. Han kan godt lide at blive æret. Er det ikke rigtigt, Arlo? Han siger ja. Ja, det gør han. Arlo! Hvor er du? Måske er han henne på bænken. Der kan han godt lide at ligge. Okay, så lad os gå hen til bænken og kigge. Han er henne på bænken. Det var det, jeg sagde, Flop. Du ved lige, hvad Arlo kan lide, Bing. Han kan godt lide at sove på bænken. Og han kan virkelig godt lide, når man gør det her. Se. Aha. Ja, det der kan han godt lide. Lyt en gang. Han spinner. Det betyder, at han er glad. Jeg tror måske, at han sover, Flop. Ja, det gør han. Skal vi lade ham sove, Bing? Ja. Sov godt, Arlo. Farvel, farvel, Arlo. Hop, hop, Hop. hop, hop. Se, det er Arlo igen. Jeg kan se hans hale. Men Arlo er også derovre. Tja, hvis det ikke er Arlos hale. Hvis hale er det så? Det er en ny kat. Hej så, nye kat. Han vil også meget gerne lege gemmeleg, Flop. Jeg kan ikke finde ham, Flop. Jeg vil bare gerne lege. Det ved jeg godt, Bing. Den her kat kender dig jo ikke endnu. Når han kender dig, så vil han måske lege. Der er han jo. Ja, Han vil jo gerne lege med mig. okay. Kat. Forsigtig, Bing. Husk nu, den her kat kender dig ikke, og du kender ikke den. Nu gik han. Måske er han bare genert, Bing. Det er ikke alle katte, der er ens. Kom frem, kat. Jeg vil gerne være din ven. Kat. Så. Kat. Hej, Stop, kat. Bing. Er du okay, Bing? Flop. Han sagde til mig. Lad mig se. Rev han dig? Nej, han sagde... ligesom en tiger. Hvorfor gjorde han det? Jeg vil bare gerne være hans ven. Tja, han kender dig jo ikke, og du kender ikke ham. Så måske bliver han bare forskrækket. Men Arlo siger aldrig... Nej, men Arlo kender dig jo, Bing. Bing! Hej, Zapando. Jamen dog, hvad er der sket, Bing? Det var en kat, der skræmte mig. Nej. Det var da ikke Arlo, var det det? Nej. Arlo er min ven. Det var en ny kat. En, vi ikke har set før. Hvordan så den ud, Bing? Ligesom Arlo, men med et hvidt ansigt. Nå, det er Misser. Ja, Misser. Det er naboens kat. Nå, men jeg kan ikke lide den kat. Måske er der noget, du ikke ved om Misser, Bing. Kom med, så skal du se. Går du også med, Flop? Selvfølgelig. Vi skal være meget stille. Der er killinger, se. Flop. Hvor er de bare små. Det er Missers babyer. Og hun er deres mor. Selvfølgelig. Misser er en pige, ikke en dreng. Missers killinger. Se, de har alle sammen forskellige farver. Yep. Der er en brun en,
en sort en. Og en orange en. Hejse misser. Og hejse missers killinger. Måske var det derfor, hun vidste af dig, Bing. Hun beskyttede sine killinger. Og hun vidste ikke, at du var hendes ven endnu. Hør engang, Flop. Hun spinder. Ligesom Arlo. Brrr, brrr. Hej, jeg så Arlo, og vi lavede gemmeleg, for han er min ven. Og pludselig så jeg en ny kat, der hed Misser, men hun kendte ikke mig. Så hun blev bange, og så sagde hun... Og så blev jeg bange. Og så viste Pando mig hendes babykillinger. Og det var derfor, at hun ikke ville lege og blive min ven. Men måske en dag kan Misser og jeg også lege gennemleg. Katte. Det er en ting for Bing. Miau. En til, Flop. Mange tak, Bing. Min pakke bliver større og større og større. Jep, vi skal bruge masser af papir til at pakke din gave til gavelejen ind, Bing. Til min fest skal vi rive alt papiret af igen. Ja. Hvornår starter min fest, Flop? Snart, Bing. Amma er på vej. Her skal vi lege gæveleg. Og så skal vi lege waka-oki. Og så skal vi spise min kage. Ja. Flop, nu kommer det. Jeg kommer, Bing. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Åh, min lille fødselsdagskanin. Her, Amma. Vi skal lege gæveleg. Og så er det waka-oki. Javel. Og så skal vi spise fødselsdagskage. Hvad er det, Bing? Det er min waka-oki-maskine. Jeg fik den i fødselsdagsgave. Hvordan gør man, Bing? Den laver waka-oki. Hvad er waka-oki? Waka-oki. Nu skal jeg vise jer det. Okay, jeg har brug for plads. Nu er det tid til waka-oki. Prøv at kigge på den. Waka, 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 waka-oki. Baske, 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 okay. Perle, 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 okay. Jeg vil også prøve, Bing. Mig først. Bing må vælge, hvem der er den første, fordi det er hans fødselsdag. Sule må prøve først. Ja. Og så dig, Pando. Og så dig, Coco. Her, Sule. Du skal have den her på. Okay. Nu er det tid til waka-oki. Waka, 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 waka. Du skal lave waka først. Nå, okay. Med dine fingre. Sådan her. Waka, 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 okay. Så skal du baske, Sule. Se. Nå, okay. Baske, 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 baske. Yeah! Så er det min tur. Pando. Nu er det tid til waka-oki. Baske, waka, baske, waka, baske, waka, okay. Nej, Pando. Du skal altså gøre det rigtigt. Jeg gør det også rigtigt. Hvorfor viser du ikke Pando, hvordan man gør, Bing? Så kan I begge to gøre det. Okay. Lad os finde lysene til fødselsdagskagen. Må mig og Coco også være med, Bing? Okay. Men så skal I alle sammen stå på række. Sådan her. Bak lidt tilbage, Sula. Charlie. Du skal vist have en ren blæ. Er I klar? Klar. Nu er det tid til waka-oki. Waka, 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 okay. Nej, Pando. Du gør det helt forkert. Ja, Charlie. Det var helt sikkert nummer 2. Pando, stop så. Waka, waka-oki. Amma. Pando? Nej, du
må ikke tykke på den, Charlie. Flop! Flop! Hvor er du? Flop. Det var sjovt! Jeg elsker Waka-Oki-maskinen! Så fandt jeg dem, lysene. Bing! Hvor er Bing? Det ved jeg ikke, Sula. Jeg ved det heller ikke. Lad os nu se. Lad os vente, Sula. Bare et øjeblik. Bing? Hvad er der i vejen, Bing? Har du bare lyst til at sidde under tæppet? Ja. Hvad skete der, Bing? Det er ikke min fødselsdagsfest. Og Pando, han lavede Waka-Oki helt forkert. Og han ville ikke stoppe. Og så sang han alt for højt. Ja, Pando elsker at synge. Yep. Og så ledte jeg efter dig, Flop. Men jeg kunne ikke finde dig. Men jeg er her nu, Bing. Har du det lidt bedre? Ja. Nå, Må vi komme ind nu? Bing? Yep. gå bare ind, Sula. Hej, Sabine. Sula. Hej, Sabine. Hej, Pando. Tillykke med fødselsdagen. Mange tak. Flop. Ja, Jeg holder fødselsdag. Holder mit tæppe. Yeah. det gør Når du. man holder fødselsdag, så skal man bruge den her. Ja. Gavlej. Ja. Lad os lege gavlej. Ja, lad os lege. Hej. Jeg holder fødselsdagsfest. Og vi skulle alle sammen lave gaveleg. Og lege med min Waka-Oki-maskine. Og så skulle vi spise min fødselsdagskage. Jeg viste dem alle sammen min Waka-Oki-maskine. Men Pando sang alt for højt. Og han gjorde det ikke rigtigt. Jeg kunne ikke finde Flop. Og så blev jeg ked af det. Men så kom Flop, og så kom alle andre også. Og så lavede vi gaveleg op på mit hyggelige værelse. Nogle gange kan man godt have en anderledes fødselsdag. Lækker kage, Bing! Fødselsdag. Det er en ting for Bing. Ja, tillykke med fødselsdagen, Bing! Okay, så er det cirkeltid. Cirkeltid. Hvad er det? Ja, det er noget, der er ganske særligt. En regn. Ja, Bing. Her er alle regnbuens farver. Okay, hvem er klar til at være naturudforsker? Så. I får alle sammen lov til at prøve. Hvem skal begynde, Flop? Lad os se. Sula, det blev dig. Og så bliver det Coco, Pando. Mig? Ja, og så kommer vi over til dig, Bing. Kom nu, drej på hjulet, Sula. Yay! Ja, drej på hjulet. Hvor står den henne? Sula, du er vores første naturudforsker. Du skal ud og udforske og finde noget, der er gult. Noget gult? En mælkebøtte. Godt. Må jeg plukke den? Ja, Sula. Mælkebøtter må man gerne plukke. En mælkebøtte. Jeg er en naturudforsker. Det er du. Naturudforsker. Så er det mig. Jeg tror måske, det bliver lilla. Nej. Rød. Du skal finde noget, der er rødt, Coco. Noget rødt. Rødt. Jeg har fundet min yndlingsting af alle ting, der er røde. Hvad er det, Coco? Hvad er det? Det er grønt. Ikke bladet, fjollehoved. Nå, Tada! Det er en mariehøne. en mariehøne. Mariehøne er mit yndlingsdyr. Vi ses senere, Marie. Farvel. Det er min tur. Aha. Orange, Pando. Du skal finde noget, der er orange. Jeg ved, hvor der er en orange ting. Kom med mig, Pando. Okay. Er det blomster? Nej, det er den der.
Orange! Se, hvad jeg har udforsket. Nå, det er en sten. Flot klaret, dreng. Flot klaret, Pando. Og hvem er vores næste naturudforsker så? Lilla. Jeg vil gerne have haft lilla. Herovre. Der. Så. Forsigtig, Bing. Det er en tidsel. En tidsel. Når man udforsker, skal man kigge godt efter. Se, Den har store tårne. lige præcis. Men jeg vil tage den med hen til Amma. Hvad så med at gøre det her? Mange tak, Flop. Amma. Ja? Jeg har fundet noget lilla. Hvad har Bing fundet? Jeg er en naturudforsker. Hvad er det? Det er en flot lille blomst, og den har tårne. Se. Det var da ret smart. Og den er lilla. Det var godt, du ikke rørte den, Bing. Ja. Ja, Det er min tur igen. Den er blå. Jeg har ikke haft blå endnu. Himlen. Nå. lige præcis. Nå, himlen. Ja. Flot klaret, Sula. Kom nu, lilla. Jeg vil have lilla. Rød. Rød. Du fik rød igen, Coco. Hvad henter hun? Aha. Her skal I se. Et rødt blad. Jeg kan godt lide blade. Okay, mig. Igen. Jeg har fundet noget rødt. Ej, kan du et blad mere? Okay, vi drejer en gang mere. Og så er der spisepausen. Jeg er den sidste naturudforsker. Nu bliver det rød igen. Rød? Nej. Okay. Rød. Et rødt blad. Bing, vi har masser af røde blade. Jeg kan ikke se noget andet, der er rødt. Lad os alle sammen hjælpe udforsker Bing med at finde noget rødt. Ja. God idé. Rød, hvor er du? Hvor er du rød? Lad os kigge herover, Sula. Nå, ja. Nej. Se, Sula. Jeg har fundet noget rødt. Alle sammen. Bing har fundet noget rødt. Okay. Jamen dog. Hvad skete der? Lad mig se en gang. Han er kommet til skade. Nå. Gør det ondt, Bing? Blod. Du har fundet noget rødt. Stakkels Bing. Amma, vi skal bruge et plaster. Jeg kommer nu. Jeg ville have plukket et hindbær, fordi det var rødt. Det ved jeg godt, Bing. Men du så ikke tornene? Du kiggede ikke ordentligt efter, gjorde du, Bing? Nej. Det skete også engang for mig, da jeg var mindre. Slemme hindbær. Stakkels kanin. Så. Tak, Amma. Nå, hvis jeg trækker den her gren til side, så tror jeg, at du kan nå det der hindbær, Bing. Og husk nu at passe på de tårne. Jeg plukkede det, Flop. Det var flot, Bing, kanin. Du fandt noget rødt, Ja, et Bing. Jeg er en hindbær. rigtig god naturudforsker. Det er også mig. Ja, nemlig. Klar, Bing. Vi udforskede naturen, og det var spændende. Vi dragede på hjulet, og så sagde det duk, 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 duk. Rød. Igen. Og så fandt jeg et rødt hindbær. Men grenen prikkede hul i mine fingre, og der kom blod ud. Flop holdt grenen til side, og så plukkede jeg hindbæret. At være en naturforsker er sjovt. Og hvis man kigger godt efter, så bliver man ikke stukket. Naturudforskning. Det er en ting for Bing. Og jeg elsker hindbær. Du vusher, Hoppeti. Flop, Ja, Bing. kan Hoppeti wushe hurtigere end din bil? Ja, Bing. Glæder du og Hoppeti jer til at besøge Sula? Ja, vi skal lave papirmalerier. Så er vi her. Ja, kom så, Flop. Sula! Sula! Det er mig. Hej, Amma. Goddag, Bing. Goddag, Hvor Amma. er Sula? Hun har en gæst på besøg. Hej, Bing. Farvel, Flop. Amma kan bare ringe, hvis du har brug for mig. Okay. Tak, Amma. Jeg skal lige ud og hente et par ting. Okay,
Vi ses om lidt, Flop. Hej, hej. Hej, Sabing. Hej, Sula. Det her er min fætter, Nicky. Han er ikke bare nuttet. Det der er altså min racerbil. Nicky elsker den, Bing. Bil. Ja, Nicky. Det er Bings racerbil. Ja. Er I klar til at rive papir i stykker? Ja, Amma. Godt. I skal begge to have et underlag. Papir og en blyant. Vi skal lave en tegning først. Nå. Og så skal vi rive og prikke med limen. Jeg vil lave den mest glitrende stjerne. Jeg vil lave Flop. God idé, Bing. Kommer Flop snart tilbage? Ja, Bing. Det gør han. Okay. Nå, min gulerodskage bærer ikke sig selv. Jeg er ude i køkkenet. Okay, Emma. Ups. Forsigtig, Nicky. Nicky, kom og lav papirmalerier. Må jeg gerne få det brune papir, Sula? Ja, Bing. Mange tak. Nicky, værsgo. Lige præcis. Og nu skal du rive det i mindre stykker. Nicky. Hey, pas lige på. Vær sød ved Nicky, Bing. Han er lille bitte. Jeg er sød ved ham. Han leger altså med min racerbil. Nå, ja. Hov, Amma, har vi noget lille rivepapir? Ja, vi har, Sula. Bil hurtigt. Ja, for det er jo en racerbil, Nicky. Bil, whoosh. Okay. Se, du kan rushe min racerbil ned ad rutsjebanen. Hurtigt. Ja, whoosh. Bil, whoosh. Nu skal jeg vise dig det. Okay. 1, 2, 3. Ja! Og det er whoosh, Nicky. Whoosh. Igen. Du kan også whooshe ned ad rutsjebanen. Nu skal jeg vise dig det. Okay. 1, 2, 3. Ja! Igen. Nej, Nicky. Nicky. Nej. Nicky, er du okay? Nej. Bing, du skulle have passet på Nicky. Gjorde jeg? Nej, det gjorde jeg. Han er for lille. Hvad er dog det for et råberi? Bing, nu Nicky kan ned ad rutsjebanen. Nej, jeg gjorde. Ja, det gjorde. Og nu er hans briller gået i stykker. Men i det mindste er Nicky da ikke gået i stykker. Nicky vil selv op på rutsjebanen. Og du er overhovedet ikke sød, Sula. Jeg vil have Flop. Bing. Flop er tilbage om mindre end et splitsekund. Bing. Briller. Nicky. Bing. Briller. Hvor er du bare dygtig. Bing, okay. Briller. Tak, Nicky. Undskyld, Bing. Undskyld, Sula. Hvor er I gode til at sige undskyld. Okay, hvem har lyst til min lækre gulerodskage? Mig. Det er mig. Okay. Flop! Kom du ind, Flop. Flop. Jeg har Hej med savnet dig, Bing. Flop. Jamen, jeg har da også savnet dig. Vi skal have gulerodskage. Jamen, Vil du have en kop te? ja tak. Kage. Det smager godt, Amma. Kage. Nam. Nicky. Hej. Mig
mig og Sula lavede rivmalerier. Og jeg lavede et billede af Flop og Hoppity. Sulas fætter, Nicky, han er lille. Og han faldt ned og ødelagde sine briller. Sula blev sur på mig, og det kunne jeg ikke lide. Men så fiksede Nicky sine briller igen, og han er dygtig. Nogle gange går ting i stykker, og så bliver de fikset. At fikse ting er stadig en ting for Bing. Og en ting for Nicky. Må jeg hjælpe dig, Flop? Jeg har en opgave, der passer perfekt til dig. Vi skal ud med affaldet. Okay, Flop. Jeg er en god hjælper. Ja, det er du. Er du okay, Bing? Yep. Det har regnet. Åh, Du må hellere tage gummistøvler på, Bing. goddag, gummistøvler. Jeg har en opgave til jer. Goddag. Goddag. I skal med udenfor og holde min fødder tørre. Nemlig. Dine fødder skal nok holde sig varme og tørre i dem. Er du klar, Bing? Yep. Jeg er klar. Kom så. Wow, vent lige lidt. Okay, Bing. Nu kan du putte affaldet ned i skraldespanden. Ew. Den lugter og er ulækker. Yep. Affald kan godt være lidt ulækkert. Lad os lukke låget igen. Ew. Flop, du har ikke puttet dit affald i skraldespanden endnu. Men det her skal ikke i skraldespanden, Bing. Det skal til genbrug. Hvad er genbrug, Flop? Ser du, nogle ting behøver man ikke at smide ud. De kan bruges igen. Som den her flaske. Den er blevet helt mast. Ja, men den kan laves om til en ny ting af plastik. En kop, for eksempel. Ligesom min pingvinkop. Ja, det kunne godt være. Sej flaske. Ja, ikke? Hvad kan den blive til, Flop? Måske til en spand? Åh, Eller en toiletbørste? du bliver måske til en toiletbørste. Ja, sikke et heldigt genbrugsasen. Kom så. Skal vi gå ind nu, Flop? Min gummistøvler kan godt lide at være herude. Plask! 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 Okay, Bing. Min gummistøvler vil gerne den her vej. Okay. Hvad er det, Flop? Lad os gå hen og finde ud af det. Kom så, gummistøvler. Lad os gå hen og finde ud af det. Plask! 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 En snegl! Flop! Det er en snegl! Det var snegle, der havde lavet sporene. Sig goddag til sneglen, gummistøvle. Goddag! Goddag. Flop, hvorfor er der så mange snegle? Snegle kan godt lide, når det har regnet. Hvad med blomsterne? Kan de også godt lide at blive våde? Ja. Blomster elsker at blive våde, Bing. Ligesom mine gummistøvler. Mine gummistøvler elsker at blive våde. Please, plask, please, plask. Gummistøvler kan godt lide, når det plasker. Hop. Gummistøvler. Hop. Lad os lave kæmpe stort plask. Please, plask. Bing. Min fødder er helt våde. Lad os se på det. Du skal hive hårdt, Flop. Lige dog. Ja, de er godt nok våde. Se. Det var der, vandet kom ind. Gummistøvle. Det er altså ikke meningen, at du skal blive våd indeni. Kan du lave den, Flop? Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Måske det er på tide, at du får et par nye gummistøvler, Bing. Men jeg elsker mine gummistøvler, Flop. Jeg vil altså ikke have, at du smider dem ud. Skraldespanden lugter og er ulækker. Der vil min gummistøvler ikke være. Okay, Må jeg beholde dem? selvfølgelig. Vi putter dem ikke i skraldespanden. Måske kan de bruges til noget andet.
Hvad kunne det være, for eksempel? Det ved jeg ikke. Lad os prøve at se, hvad vi kan finde ud af. Okay. Du skal lige have den våde strømpe af først, Bing. Det var bedre. Tak, Bing. Det føles dejligt, Flop. Plask, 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 plask. Snegl! Jeg har et nyt hus til dig. Kom herhen, Snegl. Jeg tror, sneglen foretrækker sit sneglehus. Se, den passer. Ja, det gør den. Det kan gummistolen bruges til. Og det ser rigtig flot ud, Bing. Du genbruger din gummistøvle, for nu er det en gummistøvlepotte. Gummistøvlepotte. Du er det, man kalder ægte genbrug. Jeg fandt noget nyt, gummistøvlen kan bruges til. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Det er jeg faktisk også. Jeg hjalp Flop med affaldet. Og også med det, der skulle til genbrug. Og så tog jeg mine gummistøvler på, for det var vådt. De kan godt lide at blive våde udenpå. Men de skal altså holde mine fødder tør indeni. Men så var der et stort hul i min ene gummistøvle. Og det var ikke så godt. Men jeg ville ikke putte dem i skraldespanden. For det ville min gummistøvle ikke kunne lide. Så satte jeg blomster ned i den, så den blev genbrugt i stedet. Og det var meget bedre, for nu er det en gummistøvlepotte. At genbruge, det er en ting for Bing. Den kan godt lide at være en gummistøvlepotte. Jeg kan se den! Jeg kan se brandbilen! Ja. Se, det er Bing! Hej, Bing! Sula, det er Sula, Flop! Hej, Bing! Pando! Se lige mig! Jeg vil også sidde i brandbilen, Flop! Okay. Kom så, Bing. Hej, Bing. Goddag! Hej, Sula! Goddag, Sula. Goddag, Amma. Det er en brandbil, Bing! Det ved jeg! Har du siddet i den, Sula? Nej, men jeg er den næste. Og så er det min tur, ikke, Flop? Ja, det tror jeg, Bing. Babu, babu. Du må godt bruge den rigtige sirene, Pando. Tryk på den der. Babu, det var en høj. Ja, det var det. Kom så, Pando. Ned med dig. Så er det mig, så er det mig. Og så er det mig, Flop. Ja, måske, Bing. Godt klaret, Pando. Ja! Og hvad hedder du så? Det er så sjovt ud, Sula. Pando. Goddag, Sula. Kunne du tænke dig en tur? Ja, tak. Okay. Skal vi vande de lilla blomster, Sula? Det er tulipaner. Nemlig, ja. Er du klar, Sula? Jeg er klar. Hvor er du god til at vande? Undskyld. Jeg er ikke en tulipan, din fjollegøj. Jeg ved en masse om brandbiler. Gør jeg ikke, Flop? Jo. Bing har en meget flot billedbog med brandbiler. Vi læser i den. Ikke, Flop? Op med dig. Hele tiden. Hvor lyder det højt. Mange tak. Er det min tur, Flop? Det kan godt være, Bing. Jubi! Lad os se. Jeg vil sidde i modtaget. brandbilen. Vi er på vej. Jeg er ked af det. Vi har fået et nødopkald. Kom Vi så. bliver nødt til at køre med det samme. Nej. Men det var min tur. Det ved jeg, Bing. Hvornår får jeg min tur? Det ved jeg ikke. Brandbilen var nødt til at køre. De fik et nødopkald. Det er ikke retfærdigt. Sula og Pando har siddet i en rigtig brandbil. Og jeg fik ikke engang en tur. Det ved jeg Stakkels godt. Bing. Kom så, Bing. Nej. Bing. Nu er jeg skuffet. Det er jeg ked af, Bing. Kom så, Pando. Jeg skal tilbage til butikken. Okay. Farvel, Bing. Farvel, Sula. Bing? Skal vi ikke invitere Sula og Amma med hjem til os? Vi har bagt gulerodsbagels. Jo,
Jo, tak. Gulerodsbagels. Men jeg vil gerne sidde i brandbilen. Det ved jeg. Vi kunne læse i din fakta om flotte brandbiler, når vi kommer hjem. Okay. Bing. Brandbilen! Se! Sørme så. Nu! Vi skal hen og se brandbilen! Okay, vent på mig. Okay. Stille og roligt. Det er Arlo. Det er det til os. Hvad laver du deroppe, Arlo? Arlo er min ven. Nå, er han? Han er fanget. Nej. Vi kan simpelthen ikke få ham ned. Kom så. Kom så, Missa. Dygtig Missa. Arlo er bange. Nej, Stakkels Arlo. Måske leger han gemmeleg. Ja, det gør han nok. Nå, ja, selvfølgelig. Arlo, Kom så. kom ned. Kom så, Missa. Han hører efter. Han lytter, Søren. Kom så, Arlo. Arlo, kom nu ned. Kom så. Ups, jeg har dig. Hey. Fantastisk, Arlo. Mange tak, Bing, for din store hjælp. Ja. Selv tak. Ja. Tusind tak for hjælpen, Bing. Arlo. Som en særlig tak vil vi høre, om du har lyst til at prøve at sidde i vores brandbil. Ja. Selvfølgelig, Bing. Så kom med. Yay! Hvor spændende. Wow! Nå, Bing, er der noget, du gerne vil vide om at være brandmand? Hvordan er det at bo på en brandstation Tja, det... og glide ned ad stangen? Altså, vi bruger stangen til nødstilfælde, men vi bor der ikke hele tiden. Men vi bliver der om natten en gang imellem. En soveaftale. Ja, noget i den stil. Måske har du lyst til at komme og besøge os en dag. Ja! Det kan være, vi får brug for din hjælp igen. Brandmand Bing. Tusind tak! Flop! Ja, Bing. Må jeg tage Hobbity med? Selvfølgelig. Yeah! Hej! Jeg tog hen i parken og så brandbilen. Og Pando og Sule fik lov til at sidde i den. Og så, da det var min tur, ja, så kørte brandbilen væk. Så blev jeg skuffet, og jeg ville gerne hjem. Men så kunne Arlo ikke komme ned for taget. Og jeg talte med Arlo og hjalp ham med at komme ned. Og så fik jeg lov til at sidde i brandbilen. Hvis du hjælper Arlo, får du måske også lov til at sidde i brandbilen. Brandbiler, det er en ting for Bing. Jeg er brandmand Bing. Hobbity. Feflodhesten kan også swooche. Vi kan kalde hende Hippoti. Hippoti og Hobbity. Goddag, Hippoti. Goddag, Hobbity. Jeg er vildt god til at wusche. Se, parat. Hippoti. Hobbity. Whoosh! Du er meget klog, Hippoti, der er rigtig dygtig til at wusche. Mange tak. Igen. Hippoti. Hobbity. Whoosh! Hobbity kan wusche endnu højere. Whoosh! Bing, pas nu lidt på. Det er okay, Sula. Hobbity er meget modig. Det er Hippoti også. Hippoti. Hobbity. Nej, Hippoti. Stakkels Hippoti. Er du okay? Kom nu, Bing og Hobbity. Hjælp mig, så Hippoti får det bedre. Stakkels Hippoti.
Er det min yndlingskanin, jeg kan høre? Ja, Og Hoppity og Hippoti. vi vusher. Hvor skønt. Se, Amma. Hippoti. Hoppity. Whoosh! Hippoti. Hippoti er ikke lige så dygtig til at wushe som Hoppity. Jamen, måske skal hun bare øve sig lidt. Hippoti, kom ned! Hippoti! Hey, I larmende wusher! Vi kan ikke nå Hippoti. Jamen, har I da bedt om hjælp? Nej. Vil du være sød og hjælpe os, Amma? Selvfølgelig vil jeg det. Er I klar? Ja. Wush! Og Hippoti. Mange tak, Amma. Det var så lidt, Sula. Hippoti. Hoppity. Hey, hvem har inviteret dig til kaffe? Det ser ud til, at Hoppity gerne vil wushe udenfor. Der er mere plads dernede. Ja, og så kan han flyve helt op i luften. Ja. Kom så, Sula. Hej, så flot. Det er okay, Bing. Jeg er lige heroppe. Nu skal de flyve hele vejen op til månen. Ja. Hippoti. Hoppity. Whoosh! Igen. De skal virkelig være modige for at flyve så højt op. Hippoti. Hippoti. Hoppity. Hoppity. Whoosh! Hippoti. Hippoti. Huh? Hvor er hun, Bing? Sula, der er hun. Nej. Vær sød at komme ned lige med det samme, Hippoti. Jeg tror altså ikke, at hun kommer ned. Det er okay, Sula. Hoppity er dygtig til at redde andre. Kom så, Hoppity. Hippoti har brug for din hjælp. Hoppity. Whoosh! Hoppity, kom ned. Jeg tror altså ikke, han kommer ned, Bing. Hoppity, kom ned. Hoppity. Lad os hente Amma. Hun kan hjælpe os. Amma. Jeg kommer. Men Sula, de kan ikke lige have været op helt alene. Hvad handler alt det her woosh-halløj om? Vi lavede, og det var rigtig sjovt. Ja, men så sad Hippoti pludselig fast i træet. Og Hoppity ville op for at hente hende. Men nu sidder han så også fast. Det gør ingenting. Selv superhelte sidder fast nogle gange. Nemlig. Vil I lige godt hjælpe os med at få dem ned igen? Ja. Selvfølgelig vil vi det. Men først har jeg brug for jeres hjælp. Kom med. Det er okay, Bing. Jeg bliver her hos Hoppity. Okay, jeg kommer. Mange tak. Tak, Bing. Okay. Nu skal I sørge for, at stigen står helt stille. Amma kommer nu, Hoppity. Er I okay? Selvfølgelig er de det, Bing. Og de siger, lad være med at se så bekymret ud. Sådan. Nu kommer de. Wush. Wush. Hippoti. Hoppity. Tak, fordi du hjælper, Sama. Det var sørme så lidt. Mange tak. Hvor skønt, var Sula? Og også skønt for dig, Bing. Ja, tak og være. Det var så lidt, Bing. Sula og jeg legede. Hippity, Hoppity, Whoosh. Men Hoppity wusher for højt op og så fast. Højt op i et træ. Og Hoppity måtte wushe op og redde hende. Men så han os fast. Og de ville ikke komme ned. Og vi blev bekymrede. Men så hjalp Flop og Amma os heldigvis. Og så wushede de ned igen. Hvis noget så fast, skal man bare bede om hjælp. At bede om hjælp, det er en ting for Bing. Og du kan våge på at sidde fast igen, Hoppity. Se lige den her, Bing. Ja, vi fandt en, Flop. Ja, Skal vi prøve? forsigtig.
Hvor er det flot. 1, 2, 3, 4, 5. Vi har 5 sten. 5. Hvor er det flot. Lad os finde en sten til. Lad os kigge derover, Bing. Okay. Wow. Se lige den her. Må jeg se? Der er et mønster på den. Den er helt snoet. Det er en meget særlig sten, Sula. Oh. Det bliver kaldt et ammonitfossil. Wow. Hvad er et ammonitfossil? Tja, det er en sten, der engang var levende. Hallo, flot. En sten er ikke levende. Før det blev til en sten, var det et ægte levende havvæsen. Og den levede for millioner af år siden. Dengang var Haptosaurus i live. Ja. Wow. Og så sank den ned i vandet. Ned til bunden af havet. Stakkels snoet ammoniet. Og meget langsomt blev ammonitten til det her flotte fossil. Jeg elsker min ammoniet. Det er min allersærligste sten. Jeg vil også finde en. Tja, de kan være meget svære at finde. Jeg er virkelig god til at finde ting. Lad os kigge der, hvor jeg fandt min. Okay. Okay. Hvad med den her? Hvor er du, lille ammonitfossil? Ammoniet, hvor er du? Husk nu at vende dig om, Bing. For måske gemmer den sig på den anden side. God idé, Sula. Er der nogen ammonitter på den her? Nej. Måske den her. Det var bare mudder. Se lige den her. Er det en ammonit? Nej. Men den er helt glitrende. Sikke en smuk sten, Sula. Den vil jeg beholde. Se lige den her. Nej. De ser alle sammen ens ud. Husk nu, at ammonitter har ligget i skjul i meget lang tid. Nå, klar eller ej. Her kommer vi, ammonitter. Se, der er masser af sten herover, Bing. Okay. Er der nogen ammonitter her? Nej. Er det sådan en flok? Det tror jeg ikke, Bing. Må vi se din igen, Sula? Her. Mærk med fingeren her. Den er helt bumpet. De fleste sten er glatte, men ammonitfossiler er lidt bulede. Ja. Husk at vende dem om, Bing. Nej. Nej. Der er alt for mange sten. Ja, der er mange sten, Bing. Men ikke flere ammonitter. Jeg finder aldrig en. De er også ret svære at finde. Men Sula har allerede fundet en. Ja, det har hun. Måske var hun bare heldig. Jeg vil også finde en ammonit, som er 1 million år gammel, ligesom Raptosaurus. Og jeg vil også være heldig. Det ved jeg, Bing. Du har ledt meget ihærdigt. Men der er kun stenflop. Jeg har fundet 3 glimtesten. Bing! Du har fundet ammonitter. Ja. Hvad? Se, lige bagved dig. Ammonitter! Flot! Se! Ja. Sikke en flot samling ammonitter. 1, 2, 3, 4. Der er 4 ammonitter, Sula. Yeah! Den er bumpet. De er bumpet. Goddag, ammonitter. Det er Haptosaurus. Goddag, ammonitter. Kan vi tage dem med hjem?
Så kan vi vise dig hjem. Tror I, at vi 3 kan bære den hele vejen hjem? Nej. Hvordan kan vi så vise dine ammonitter frem, hvis vi ikke kan tage dem med hjem? Jeg ved det. Vi kan tage et billede på din telefon, Flop. God idé, Bing. Ja. Sig ammonitfossil. Ammonitfossil. Må jeg se? Hej. Vi kiggede efter store sten. Men så fandt Sula et ammonitfossil. Jeg ville også finde et ammonitfossil. Men jeg kunne ikke finde et, og så blev jeg ked af det. Men så sagde Sula, se! Og så fandt jeg 4 ammomitter. Jeg kan ikke tage mine ammomitter med hjem, så Flop tog et billede. Nogle gange, når man prøver og prøver og prøver, så finder man en ammomit. At finde fossiler er en ting for Bing. Og mine ammomitter er de bedste fossiler i verden. Hej, Bing. Se, hvad jeg har. Hej, Coco. Goddag, Charlie. Værsgo, Charlie. Hvad er det? Det her er Holly Hula Hop, og jeg kan lave mange hulaer med hende. Se, Bing. Hula, hula, hula. Det var så 3 hulaer. Det var fint. Men jeg lavede 7 derhjemme. Må jeg prøve? Ja, jeg viser dig det. Først skal man stå sådan her. Yep. Og så drejer man hula-hop-ringen og gør sådan her. Hula, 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 hula. Så er det mig. Hula. Så, først fremad og bagud. Bing! Det er en hula-hop-ring. Det er altså ikke en dansering. Og det er også en hoppering. Hoppe, hoppe, hoppe. Ja, det er svært at hule af. Prøv at se igen. Hula, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8! Det er min nye rekord. Må jeg prøve? Her, Bing. Jeg vil også klare 8 hulaer. Vent. Jeg kan godt. Ja, du kan. Her, prøv en gang til. Det er svært. Det var også rigtig svært for mig engang. Jeg blev bare ved med at prøve og prøve. Og så... Tada! Så kunne jeg pludselig hula, hula, hula. Coco har ret, Bing. Er du klar til at prøve igen? Du skal ikke spise den, Charlie. Charlie vil også prøve hula-hop-ringen. Beklager, Charlie. Man skal kunne stå op for at lege med hula-hop-ringen. Forstår du det? Han kan kravle igennem tunnelen, Charlie. Det er et Charlie-tog. Fut, fut. Charlie kan godt lide det, Bing. Han tror, det er en tunnel. Ja, en tunnelring. Jeg har det, Coco. Lad os lave hulaer sammen. Ja, jeg kan vise dig, hvordan man gør det, Bing. Bing, du læner dig den forkerte vej. Gør ligesom mig. Hula, hula, hula. Okay? Er du klar til at prøve igen, Bing? Ja, nu har jeg styr på, hvordan man gør Flop. Hula, hula, Hula. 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 Sådan. Hula, hula. Jeg kan godt. Hula, Jeg kan nu. Se du. Så du mig lige, Flop. Ja, jeg så dig godt, Bing. 1, 2. 2 hulaer. Jeg har lært dig, hvordan man hulaer, Bing. Se mig lige en gang. Hula, hula, yeah! Er du okay, Bing? Bing. Se, hvad du har gjort ved Holly. Nej. Nej.
For søren. Jeg var så glad for at holde i hula hop. Det er jeg ked af, Coco. Jeg ødelagde den ikke med vilje. Jeg ved godt, det ikke var med vilje. Men den er stadig ødelagt. Flop kan måske lave den. Kan du lave den, Flop? Ja, lad os se en gang. Jeg tror desværre ikke, jeg kan reparere den mere end det her, Bing. Nu kan jeg ikke hule mere. Det var en skam, Coco. Det ser ud til, at Charlie stadig kan lege tunnel med den. Skal jeg lige tjekke, om den stadig kan være en hoppering? Det kan den. Holly er stadig god som en hoppering, Coco. Du har ret. Hoppe. Prøv en gang, Coco. Okay. Hoppe. Hoppe. Jeg kan gøre det rigtig hurtigt. Super flot hoppet, Coco. Hvad med det her? Flop, Du shipper med den. du er god til at shippe, Flop. Hvad siger I til at prøve? Du må gerne prøve først, Coco. Tak, Bing. Det var pænt af dig, Bing Kanin. Shippe. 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 Jeg var god til at shippe. Jeg kunne godt lide at hule af, men jeg elsker at bruge den som en shippering. Og som hoppering. Ja, Charlie. Og så en tunnelring. Kom så, Charlie. Hej. Coco havde sin hula-hopring med. Og man skulle gøre sådan her. Hula. Og det var svært. Charlie og jeg fandt på andre ting, man kunne bruge den til. Som hoppering og tunnelring. Så sagde hula-hopringen knæk. Og ikke engang Coco gå hula af med den længere. Og så blev jeg trist. Men så lavede vi de andre hula-hop-lege i stedet. Og så kunne vi have det sjovt og lege. En hula-hop-ring, det er en ting for Bing. Hula. Flop. Jeg kan se noget. Jeg kan se fyrværkeri. Hvor? Kan du vise mig det, Bing? Der. Det er ikke noget særligt stort fyrværkeri. Det er fordi, det er en flyvemaskine. Ja, det er. Det er en flyvemaskine. Der er ikke noget fyrværkeri endnu, Bing. Jeg vil lege en super lammende knaldraket. Whoosh! Bam! Super larmende. Du skal ikke være bange, Flop. Kan vi gå udenfor, Flop? Det larmer nok for meget derude, Bing. Sula og Amma. Hej, Sabing. Det er mig. Hej, Sula. Hej, Sabing. Det er mig. Goddag, Sula. Hvad? Goddag, Bing. Sula kan ikke høre dig. Se, Bing. Mine ørevarmer gør alting mere stille. Alting. Undtagen Sula. Hvorfor vil du gerne have, at alt skal være stille, Sula? Hvad? Hvorfor vil du gerne have, at alt skal være stille? Hvad? Fortæl Bing, hvorfor du har ørevarmere på, Sula. Jeg kan ikke lide larmende fyrværkeri, Bing. Mine ørevarmer gør det mere stille. Hør. Stille. Højt. Stille. Højt. Stille. Højt. Dem kan jeg godt lide. Det er min, Bing. Fyrværkeri! Nej, høj. Se, Bing, det er nok en super larmende raket. Wow!
Derovre. Se. Over trætoppene. Jeg kan ikke se den. Jeg kan ikke se den. Hey, Flop. Lad os gå udenfor. Lad være med at åbne døren, Bing. Du lukker al larmen her ind. Men jeg vil se raketterne. Nej, Bing. Det er alt for skræmmende. Jeg er ikke bange. Du har ikke ørevarmer på. Nej. Jo. Nej. Så er det godt, I små knaldraketter. Nu har jeg brug for ørevarmer. Lad os gå udenfor. Jeg bliver herinde, hvor der er stille. Det er en god idé, Sula. Jeg bliver også her. Okay, kom så. Haha. Whoosh. Den larmede meget. Er du okay, Bing? Ja. Se, den der kan jeg godt lide. Er det så helt slut nu, Flop? Lad os vente og se. Måske kommer der en mere. Se! Wow! Bing! Bing? Hvad er der galt, Bing? Der var et højt brag. Bing har brug for lidt ro. Det var for højt. Stakkels Bing. Få det til at stoppe, Flop. Det tror jeg ikke, jeg kan, Bing. Men jeg har en idé, der kan gøre det mere stille. Det er okay, Bing. Der er helt stille herinde. Kaninen har brug for nogle ørevarmere, Sula. Nu kommer der en stor en. Lad os prøve dem her. Ører. Nu er alting stille! Bing, virker de? Hvad? Ja! Jeg tror, de grydehandsker virker. Uden tvivl. Wow. Bing, se. Bing. Hvad? Det er okay, Bing. Kom bare, Bing. Det er en superraket! Men den er ikke for larmende. Det er jeg glad for, Bing. Hej, jeg vil gerne se de super larmende knaldraketter sige. Bam! Sula havde ørevarmer på, fordi hun var bange for bragene. Jeg var ikke bange, så jeg gik udenfor. Men så kom der en super larmende knaldraket, der sagde bam! Og det var alt for højt, og jeg blev bange. Så Flop lavede nogle ørehandsker til mig. Man kan ikke stoppe bragene, men man kan gøre det mere stille. Fyrværkeri, det er stadig en ting for Bing. Men kun hvis det ikke larmer. Flop! Flop! Min skygge kom ud for at lege. Se! Han er forsvundet. Forsvundet? Hvorhen? Jeg skal nok finde ham. Okay. Aha! Jeg har fundet ham, Flop. Aha. Nu er han væk igen. Skal vi ikke begge to prøve at lede efter ham? Der var Må du. du ikke lade ham slippe væk, Bing? Se, Flop. Der er min skygge. Og der er din.
Den gør det samme som mig. Skygger er virkelig gode til at kopiere bevægelserne. Goddag, lille skygge. Nu er han ikke så lille længere. Wow. Nu er min skygge også blevet stor. Og Whoop. Min dans krumper. ui. Jeg er helt skrumpet. Whoop. Whoop. Der. Der. Dog. Dog. Det. De. Nu skal vi lege en ny leg. Okay. Skal vi ikke lege? Skyggefange. Yay! Så skal du være monsteret. Ja. Så skal du løbe efter mig og prøve at fange en skygge. Jeg skal fange din skygge. Ah! Du kan ikke fange mig, skyggemonster. Jo, jeg kan. Du skal væk. Kom så, skyggemonster. Hey! Hvor er min skygge? Den er også blevet helt væk. Solen kan ikke se os. Lad os gå herud. Der er den jo. Skyggemonstret. Hvor fik jeg dig? Nu er det mig, der er skyggemonsteret. Skyggemonstret kommer og tager mig. Nu kommer jeg og tager dig. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Se, nu er din skygge blevet væk. Ja, det er den da også. Se. Bing. Det er godt nok en stor sky. Solen kan ikke se os, når skyen hænger deroppe. Gå så væk, sky. Nu puster jeg dig væk. Se, Flop. Okay. Jeg tror ikke, det virker, Bing. Men det er stadig min tur til at være skyggemonsteret. Jeg tror snart, at det begynder at regne, Bing. Blah. Kom så, Bing. Lad os gå indenfor. Nej, jeg vil lege skyggemonsteret. Hurtigt. Lad os gå ind. Nej, det vil jeg altså ikke. Kom nu. Vi bliver helt gennemblødt. Buddeluddeluddelud. Nej. Prøv lige at se en gang. Flop, min skygge er stadig derude. Og nu bliver den helt sikkert både kold og våd. Din skygge sørger altid for at være i nærheden af dig, Bing. Så den kan ikke være udenfor, når du er herinde. Hvor er den? Tja, hvis vi skal finde den, så skal lyset kunne se dig. Nå. Aha. Min lommelygte. Yep, der er masser af lys i den. Se, Flop, der er den skygge. Den er lige bag dig. Goddag igen, skygge. Hvor er min skygge, Flop? Ja, lad os lede. Jeg vil altså finde ham. Okay. Skygge, skygge, skygge. Hvor er du? Skygge. Bing, Nå. Jeg kan ikke finde ham, Flop. se. Han er lige bag ved dig. Min skygge er lige der. Ja, nemlig. Nu hvor lyset kan se dig, så kan du se din skygge. Yay! Woo! Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Det er mig, der er skyggemonsteret. Det var flot, Bing-kanin. Hej, Flop og jeg lader skyggefange. Og det var sjovt. Men da det var mig, der skulle være monster,
Så kom der en stor sky, og det begyndte at regne. Så jeg var nødt til at efterlade min skygge i regnen, og det kunne jeg ikke lide. Men Flop havde en lommelygte, og når lyset kunne se mig, så kunne jeg finde min skygge igen. Din skygge følger altid efter dig, uanset hvor du er. Men husk nu, hvis lyset ikke kan se dig, så kan din skygge ikke komme ud og lege. Skygger, det er en ting for Bing. Og nu er jeg skyggemonstret. Se! Hvad er det, der sidder oppe i træet? Hvor? Lige der. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Lad os gå over og undersøge det. Okay. Hvad er det, Flop? Det er en ballon, der kan svæve. En andeballon. Den stakkels and sidder fast. Kan du få den fri igen, Flop? Yep. Her skal I se. Hvorfor sad den fast deroppe, Flop? Ja, vi tror, at der er en, der ikke har holdt ordentligt fast i snoren, og så er den fløjet lige op i træet. Må jeg holde den? Jeg vil også. Jeg synes, I skal skiftes til at holde den. Jeg vil først. I kan ikke begge to holde den først. Men ved I hvad? Jeg holder snoren om bag ryggen. Og den af jer, der gætter, hvilken hånd jeg holder den med, får lov til at holde den først. Den der. I bliver nødt til at gætte på hver sin hånd. Okay. Den der. Den der. Værsgo, Ping. Yay! Jeg vil få andeballongen til at flyve hele vejen over til søen. Og det er altså lidt langt væk, Ping. Hvad med, at du flyver andeballon over til bænken? Ja. Og bagefter er det Sulas tur. Andeballon! Rap, rap, rap! Hold godt fast i snoren, Bing. For ellers flyver andeballongen sin vej. Bing, du skal flyve hen til bænken, så jeg også kan prøve. Woohoo! Yay! Så er det min tur. Hvornår er det så min tur igen, Flop? Hvad med, om du flyver den hen til det der træ, Sula? Okay. Og bagefter er det din tur igen, Bing. Kom så, andeballon. Andeballon. Rap, rap, rap. Andeballon. Rap, rap, rap. Kom nu, Sula! Skynd dig lidt! Andeballon. Rap, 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 rap. Andeballon. Jeg kan ikke lide at vente. Nej, men I kunne slippe for at vente, hvis I nu fløj andeballongen sammen. Men se, der er altså kun én snor. Det kan vi da hurtigt fikse. Her skal I se. Så, nu kan I begge to holde i snoren. Tak, Flop! Hold godt fast. Yay! Nej! Nu flyver den væk, Flop. Mange tak. Flop. Så, hvis I ikke vil have, at andeballongen flyver væk, så skal I holde godt fast og blive tæt på hinanden. Nå, lad os prøve igen. Vi holder begge to andeballongen. Hvor skal vi løbe hen, Bing? Hvad med, at andeballongen flyver hen til lygtepælen? Ja! Andeballon! Rap, rap, rap! Bing, sæt farten ned. Vi skal huske at være tæt på hinanden. Hvor skal vi hen nu? Okay. Andeballongen flyver hen til den der blå busk. Det er altså en rhododendron. Det er rigtigt, Sula. Hold godt fast, Sula! Og bliv tæt på hinanden. Andeballon. Rap, rap, rap! Andeballon! Rap, rap, rap! Hvor skal vi så hen? Okay. Andeballongen skal flyve hen til statuen. Yeah! Andeballon! Rap, rap, rap! Andeballon! Rap, rap, rap! Andeballon! Rap, rap, rap! Alle ballonfører, hold godt fast og bliv tæt på hinanden. Hvor skal vi nu hen? Andeballongen skal flyve hen til søen. Til anderne! Andeballon! Rap, rap, rap! Andeballon! Rap, rap, rap! Nej. Se! Nu flyver den væk! Fang den, Flop! Den er for højt
oppe, Bing. Jeg kan ikke nå den. Nej. Kommer den ned til os igen? Det tror jeg ikke. Den er fløjet for højt op nu. Vi holdt ikke godt nok fast. Og vi blev heller ikke tæt på hinanden. Gjorde vi, Bing? Ikke helt. Nej. Jeg kunne godt lide at lege med Anne-ballonen. Det kunne jeg også. Tja, men vi kan på en måde stadig lege Anne-ballon. Men vi har jo ikke en Anne-ballon, som vi kan flyve med længere. Nej, det ved jeg godt. Jeg flyver ikke helt så godt som Anne-ballonen. Men vi kan stadig holde godt fast. Her. Og blive tæt på hinanden. Så er du simpelthen anden i midten, Flop. Hvor skal vi nu hen? Anne-ballonen skal flyve hen til pavillonen. Ja, Anne-ballonen! Anne-ballon! Anne-ballon! Hej. Sula og jeg fandt en ballon, og den sad fast helt oppe i et træ. Det var svært at vente på, at det blev min tur, så vi legede med den begge to sammen i stedet for. Men så var vi pludselig ikke så tæt på hinanden, og vi holdt ikke fast, så Anne-ballonen fløj væk. Og så var der ikke nogen, der kunne lege med Anne-ballonen. Men så blev Flop til Anne-ballonen, og så legede vi alle sammen igen. Når det er svært at vente på, at det bliver din tur, så kan man finde på en ny leg i stedet. At lege sammen, det er en ting for Bing. Anne-ballon! Her, pas på, at han ikke bliver væk. Tak, Flop. Flop, Hoppity vil gerne se ænderne. Okay, lad os gå derhen. Whoosh! Se, det ender, Hoppity. Rap, rap. Flop, anden sagde rap, rap til Hoppity. Måske siger de goddag, Bing. Rap, rap. Hoppity siger også goddag til dem. Farvel, venner. Hvor skal vi gå hen nu? Hoppity vil gerne hen til karusellen. God idé. Lad os gå derhen. Whoosh! Træd nu ikke i hundebagen, Bing. Nu må du ikke træde i hundebanen, Flop. Nej da. Karusellen! Vil du ikke skubbe os, Flop? Okay, holder I godt fast? Yep. Hurtigere, Flop! Juhu! Hoppity vil gerne af nu. Okay. Sådan der. Hoppity blev helt rundtosset. Nå da. Kom så, Hoppity. Jeg kan se Ammas hus heroppe fra. Hun er ude i haven, Flop. Amma! Hallo? Vil du gribe Hoppity, Flop? Ja. Okay. Whoosh! Ja. Så er det dig, Bing. Okay. Whee! Værsgo. Hoppity. Amma vinkede ikke til mig, Flop. Jamen, måske hørte hun dig ikke, Bing. Hoppity siger, at han gerne vil over og sige hej til Amma. Jamen, så går vi derhen. Hoppity! Glem nu ikke. Hundebagen. Flop. Nu trådte jeg i hundebagen. For søren. Hop derover, så ser vi på det. Hop, hop, hop. Det var faktisk heldigt, at Hoppity ikke også trådte i den. Ja, det var det. Det er bare så klamt. Bare rolig, Bing. Det gør ingenting. Lad os gå over til Amma, så kan vi vaske skoene. Okay. Goddag, Amma. Amma, jeg har trådt i en bag. Jamen se, hvem kommer der? Bad. Ja, det lugter godt nok fælt.
kom du med herover, så vasker vi din sko, så den bliver ren igen. Bing? Hvad var det, du havde så utroligt travlt med, siden du ikke så hundebagen? Hoppety og jeg så dig op på rutsjebanen, og vi vil hen til dig og sige goddag. Er det rigtigt? Jamen, så må vi jo hellere sige goddag, ikke? Goddag, Bing Kanin. Goddag, Amma. Og du skal også sige goddag til Hoppety. Hvor er Hoppety? For søren. Jeg har ham ikke, Bing. Det har jeg heller ikke. Hvor er han, Flop? Hvor er Hoppety? Det er okay, Bing. Hoppety sidder og venter på dig et sted. Vi skal bare lige finde ham. Jeg vil have min Hoppety. Jamen, det er okay, Bing. Du skal bare fokusere og prøve at huske, hvor du gjorde af ham. Okay. Godt. Nå, kan du huske, hvornår du sidst havde Hoppety i parken? Nej, jeg kan ikke. Heller ikke, selvom jeg fokuserer, Amma. Bing, prøv at tage den her grankogle og lad som om den er Hoppety. Hvorfor? Jo, den hjælper dig måske med at huske præcis, hvad vi har lavet. Selvfølgelig. Okay. Hoppety elsker at komme med i parken, ikke også? Jo. Hvad gjorde I allerførst? Vi gik hen for at se ænderne, og Hoppety sagde rap, rap. Det var godt husket, Bing Kanin. Og hvor gik I så hen? Hoppety ville gerne prøve karusellen. Og jeg skubbede jer. Og vi kørte rundt og rundt, og Hoppety blev helt... Du gør mig helt svimmel. Og så vinkede jeg til dig, Amma. Og Hoppety ville gerne over til dig og sige goddag. Og så løb jeg og trådte i bagen, og det var Og så hoppede vi over til bænken. Nemlig. Flop! Jeg lagde Hoppety på bænken. Selvfølgelig. Jamen, så venter han nok på dig der. Hvad venter du på? Kom så, Flop! Jeg kommer, Bing. Held og lykke. Hoppety. Han er her ikke, Flop. Hvor kan han være? Jeg lagde ham der. Og hvad gjorde vi så? Vi gik hen til Amma. Hey, hvor skal den grankogle hen? Den er på vej herned. Der er Hoppety! Hoppety! Der var du. Hoppety. Du blev væk, men nu har jeg fundet dig. Hoppety er glad for, at vi fandt ham. Det er jeg også, Bing Kanin. Lad os gå hen og sige det til Amma. Lad os det. Hej. Hoppety og jeg legede i parken, og så blev Hoppety væk fra mig. Jeg elsker Hoppety, og jeg troede, at han ville være væk for altid. Men så sagde Amma, bare rolig, og så fokuserede jeg og huskede på alle de forskellige steder, vi havde været. Og sådan fandt vi Hoppety igen. At finde Hoppety, det er en ting for Bing. Og bliv nu ikke væk igen. Han siger okay. Flop, må jeg bede om min Hoppety Woosh-bog? Hvad? Jeg tror, at badekarret er for vådt til bøger, Bing. Også din Hoppety Woosh-bog. Kom nu, Flop. Jeg vil gerne høre en historie. Okay. Bøger kan ikke lide vand. Så jeg holder bogen herovre. Hoppety Woosh og Månevogteren. Yeah! Hoppety Woosh! Hoppety Woosh tog en lur i sin hængekøje, da han hørte... Gråd! Han hørte gråd! Hoppety gabte. Hoppety kan godt lide at sove. Hvem er det, der græder? Tænkte Hoppety Woosh. Hvem har brug for min hjælp? Han tror, at det er stjernen, der græder. Han flyver hen til stjernen. Ja, du har ret. Vandet havde nær ramt Hoppety. Nå. Hoppety hoppede ud af sin hængekøje. Han strakte sig og råbte... Hoppety Woosh! Du plasker altså ret meget, og bøger kan ikke så godt lide vand, Bing. Lad os hoppe ud af badet, før Hoppety når op til stjernen. Det er mit yndlingssted. Han siger woosh, og så... Vent. Skal Hoppety ikke have sin kappe på for at sige woosh? Hoppety woosh! Okay, lad os så tørre dig.
Sådan der. Nu er Hoppity klar til at sige wush og rejse op til stjernen. Og hvad sker der så? Må jeg holde bogen? Kom nu. Jeg er ikke våd. Selvfølgelig. Hoppity rejste op til stjernen, men stjernen var meget glad. Så det var ikke stjernen, der græd. Jamen, så lad os se, hvem der græd. Hvad sker der så i bogen? Hoppity kunne stadig høre Flop. Og så opdagede han, at det rent faktisk var månen, der græd. Han måtte rejse op til månen. Men har Hoppity ikke brug for noget først? Jo, han har brug for sin rumdragt. Og så kan han rejse op til månen. Ører? Hvad sker der så? Hoppity når ikke op til månen, for han sidder fast i en stor tordensky. Stakkels Hoppity. Arme? Det er okay, Flop. Han siger wush og kommer ud af den. Wush! Wush. Nå. Tordenskyen havde gjort Hoppitys kappe så gennemblødt, at han ikke kunne rejse op til månen. Se, Flop. Han drukner helt vildt. Men da Hoppity så begyndte at falde ned gennem skyerne, blæste den varme vind heldigvis Hoppity tør igen. Ja, vinden sagde. Hvad sker der så? Hvor er min bog? Det er min bog. For søren da. Din bog er gennemblødt. Der er kommet vand i min bog. Bøger kan ikke så godt lide vand. Kan vi så læse dem? Ikke i aften, Bing. Hvorfor ikke? Fordi den er meget våd. Siderne er helt klistret sammen. Bogen har brug for lidt tid at tørre i. Men hvad så med min Hoppity-historie? Vi kan altid fortælle historier, Bing. Det har vi ikke brug for bøger til. Kom så. Hvad med, at vi siger whoosh og rejser ind i seng? Så finder vi vores egen Hoppity-historie derinde. Okay. Kom så. Whoosh. Kan du huske, hvad Hoppity så gør i historien, Bing? Hoppity rejser op til månen. Nemlig. Og så? Så finder han månevogteren, og månevogteren er ked af det. Jamen, hvorfor er månevogteren ked af det? Fordi han ikke kan falde i søvn. Nemlig. Og Hoppity synger en sød vuggevise for ham. Dum, bum. Og så faldt månevogteren i en dyb søvn. Flop. Problemet er løst, sagde Hoppity whoosh. Og så sagde han whoosh og rejste hjem igen. Whoosh. Og han puttede sig ned i sin hyggelige hængekøje og sagde, Godnat. det var en rigtig god historie. Godnat, Bing. Jeg vil gerne læse min bog, Hoppity Whoosh, om månevogteren. Og jeg tog min rumdragt på, så jeg kunne sige whoosh, ligesom Hoppity. Men så røg bogen ned i vandet. Og bøger kan altså ikke lide vand. Men det var okay, fordi hvis man kender historien og har den inde i hovedet, kan man stadig fortælle den, selvom bogen er drivende våd. At fortælle godnat-historier? Det er en ting for Bing. Nå, men godnat, Flop. Har du brug for hjælp, Bing? Ja, tak, Flop. Hvor skal den hen? Der! Oven på mit hus. Kom indenfor, Flop. Det er hyggeligt. Det er Sula. Coco Charlie. Jeg gemmer mig herinde.
Er du klar? Yep. Hej, Saflop. Hej Coco. Hej Sula. Hej Charlie. Der er gang i dig i dag. Han glæder sig meget til at komme ud af klapvognen. Hvor er Bing? Bing, hvor er du? Jeg er her i mit hus. Må jeg komme derind, Bing? Det er ligesom, når vi leger den store stykke ulv. Jeg elsker den leg. Den leg kender jeg godt. Lille Bing, må jeg komme ind? Nej, stor stykke ulv. Du må ikke komme herind. Men så puster vi, og så pruster vi, og så blæser vi dit hus omkuld. Det kan I ikke. Det er et murstenshus. Og det er meget, meget, meget solidt. Og kan vi ikke lege den store stykke ulv? Det er en rigtig god idé, Sula. Må jeg være en stor stykke ulv? Okay, Sula, du kan være inde i stråhuset. Okay. Og så er jeg i pindehuset. Og så er jeg den store stykke ulv. Du skal altså være meget mere skræmmende, Bing. Ja, sådan skal det lyde. Ja, nemlig. Charlie vil også gerne lege med. Hvor skal han være? Charlie kan være derinde, i murstenshuset. Ja. Jeg har det. Det kan være ulvens have. Det kan det da. Det kan de, Bing. Kom, lad mig hjælpe. Sula, du skal altså have bygget dit stråhus. Nå ja. Sula, kan det her være dit stråhus? Ja, det kan det. Mange tak, Flop. Lille Sula, lad mig komme ind. Nej, store stikke uld. Du må ikke komme ind. Jamen, så vil jeg puste, og jeg vil pruste, og jeg vil blæse i dit hus som kul. Den store stikke uld kommer og tager dig, Sula. Hjælp mig! Hurtigt, lille Sula, kom ind i mit pindehus. Hjælp mig, lille Coco. Hjælp mig. Lille Coco, lille Sula, lad mig komme ind. Nej! Store stykke ulv, du må ikke komme ind. Du må ikke komme ind. Jamen, så vil jeg puste, og jeg vil pruste, og så vil jeg blæse dit hus som kul. Den store stykke ulv kommer og jagter os. Ja, den store stykke ulv kommer og fanger os. Så er det vores tur, Charlie. Kom med. Vi skal ind i murstenshuset. Kom med. Skynd dig, lille Sula. Okay, lille Coco. Han kommer og tager os. Han er virkelig uhyggelig. Lille Charlie, lille Coco, lad mig komme ind. Nej, store stykke ulv, du må ikke komme ind. Jamen, så vil jeg puste, og jeg vil puste, og jeg vil blæse dit hus som kul. Hey, Bing. Det er altså murstenshuset. Husk det nu. Ulven kan ikke komme ind i det her hus, Bing. Jeg vil altså gerne ind i huset. Nej, store stykke ulv, du må ikke komme ind i huset. Men det er mig, der har bygget det her hus. Bing, det er sådan, lejen er. Må jeg ikke godt komme derind? Nej, store stykke ulv, du må altså ikke komme herind. Men det er mit hus. Bing! Jeg gider ikke lege den her leg mere. Hvorfor ikke, Bing? Jeg gider ikke være den store stykke ulv mere. Nå. Jeg vil hellere være sammen med jer alle sammen derinde. Vi leger jo bare lejen, Bing. Men nu er der ikke nogen, der kan være inde i murstenshuset. Undskyld, Sula. Undskyld, Coco. Det var ikke min mening at ødelægge legen. Det skal du ikke tænke på, Bing. Det betyder ikke noget. Vi bygger bare dit hus igen. Okay. Ja, så kan vi lege igen. Men den her gang må du være inde i murstenshuset, Bing. Jeg tror gerne, at Charlie vil være den store stikke ulv. Ja, han lyder faktisk som en ulv. Så
Nu er du den store stykke Charlie. Du ser meget ulvet ud, Charlie. Prøv at brøle, Charlie. Sådan her. Pas på! Den store stykke ulv kommer! Charlie kommer! Charlie kommer! Charlie kommer! Charlie kommer! Hej, vi lavede en stor stykke ulv, og jeg pustede på stråhuset. Og så pustede jeg på pindehuset. Men så kunne jeg ikke komme ind i murstenshuset, fordi jeg var jo den store stykke ulv. Men det var jo mig, der havde lavet huset, og jeg havde ikke lyst til at stå ude for huset alene. Så derfor blev jeg sur, og så smadrede jeg huset. Og det ødelagde legen for os alle sammen. Hvis du gerne vil lege en anden leg, så sig det. For der er sikkert andre, der gerne vil være den store stykke ulv. At lave et hus, det er en ting for Bing. Men I må ikke komme ind.